Ja, han kede sig. Min søster havde lært at tale jo. Hun havde lært at tale. Det var sådan svært, at jeg kom fra Danmark, så. Så sagde jeg to ting, ikke? Og så, sådan, hun snakkede lidt derhjemme, der hun sagde lampe og sådan nogle ting, ikke? Og farmor kom så lidt senere, så sagde hjemme hos nogle svenskere, drikke noget kaffe og spise noget kage, ikke? Og torta. Og så sad hun og sidder og været stille i flere timer. Puttefis! Åh, hvor så hun? Og så, kan hun prøve der sådan, og det var en, og så sådan, jo, og så var der også en lille dreng der, sådan, forældrene havde snakket kedelige ting rigtig, rigtig længe, så de simpelthen, det er der! Okay, der, nå, så blev der, okay, hvad siger du? Nå, du er sulten, og du vil gerne hjem, når du er træt, og du skal på toilettet. Nå, okay. Og så var der igen sådan, der var sådan noget flere ting, ikke? Hvad var det? Det var, ja, det var den her, sådan, kan I se den der med Anders Hall? Der, ba, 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 og den, det var sådan den der, sådan ude i skoven, der med de der sådan, spætte, tror jeg, det er sådan, da, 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 det var jo tilbage, altså den flyver sådan, altså, det er sådan, ej, altså, distraherende, okay. Og så var der også, var det flere, så okay, så siger jeg, hvor alvorligt er det her? Altså, er det russisk-amerikansk spionage, og de ligger til alle mulige steder, Pentagon og alt muligt, hvor du sådan, this is serious stuff, eller, åh oh, nej, var det bare det, og var det bare hende der, der var sur på ham der, eller alt andet. For fanden blander os udenom, vi er nogen, der har et seriøst liv, ikke? Gud bedre det. Er nogen, der er, ja. Ja, næsten meget mellemros, ikke? Vi producerer. Så gør det da ordentligt for fanden. Man tror jo fandme, at det er selve FBI, der render rundt ud for ens vindue, ikke? Og er ude på at planlægge et attentat, hvor man skal forgiftes fra yderrum eller alt andet med nogle droner og sådan noget. Så helt ærligt, det, altså, hvis der er nogen, der har komplekser eller mangel på samme, eller ser fejl hos alle andre eller andet, eller skal vide eller andet, kan I ikke lige tage den igen? Der er folk, der vil noget alvorligt, ikke? Og hvis man ikke var dum, hvis ikke man var dum, ikke også, så er man blevet det. Og hvis ikke man var grim, så kan vi jo alle sammen godt se, at man er blevet det. Urte te mig. Ja, jamen, det var urter, ikke også? Og det endte med fin sprit eller et eller andet. Hej, hej.